Den er fuldstændig gal i Spanien, og det handler om et skandaløst kys. Det gik ellers lige så godt i Spanien, for deres kvindelandshold, de har lige vundet verdensmesterskabet i fodbold. Men så skete det her. Præsidenten for det spanske fodboldforbund, Luis Rubiales, kyssede spilleren Jennifer Hermoso midt på munden, da holdet skulle modtage deres trofæ. Og det synes mange slet ikke var i orden. Jennifer Hermoso har lagt sag an mod Rubiales. Hele kvindelandsholdet, de har sagt, at de ikke længere vil spille, hvis han er fodboldpræsident. Og det spanske herrelandshold, de har også kritiseret hans kys. Flere steder i Spanien, der har der også været gigantiske demonstrationer. Folk, de vil vise, at man ikke må krænke kvinder, sådan som de mener, Luis Rubiales har gjort. Og Rubiales, han nægter at gå af som fodboldpræsident. Men det internationale fodboldforbund FIFA, de har besluttet, at han ikke må arbejde i 6 uger, mens de nu undersøger sagen. Det mener mange er alt for mild en straf,